Hak, blend og pisk på ingen tid med Quick Chop fra Star Cuisine. Bare hiv i håndtaget 1, 2, 3 gange, så er løgene hakket. Spar tid i køkkenet, uden at gå på kompromis med kvaliteten af din mad. Quick Chop lader dig hakke og tillave et væld af grøntsager, dips og desserter med mere. Alt sammen helt og aldeles hjemmelavet, men på en brøkdel af tiden. Quick Chop-pakken indeholder 2 indsatser. En til at hakke og blende, og en til at piske og omrøre. Og fordi man bruger håndkraft, har man meget bedre styring med, hvor fint tingene hakkes eller hvor fast der piskes. Opgradere de ovnvarmede nachos med egne hjemmelavede dips. På få minutter kan man have både salsa og guacamole af friske og sunde råvarer. Eller hvad med en super nem portion coleslaw? Kom alle ingredienser ned i Quick Chop og hiv, indtil retten er så fint hakket, som du ønsker. Sådan. Ja, selv en pesto kan du lave helt fra bunden på under et minut. Pinjekerner, frisk basilikum, hvidløg, ost og olie kommes i skålen, hiv i håndtaget, og voilà, så er der lækker hjemmelavet pesto til tapas eller sandwich. Sættet indeholder desuden et tæt sluttende låg, så eventuelle rester kan gemmes direkte i Quick Chop-skålen. Og til dessert kan du nemt lave en frugtpuré, som giver et lidt syrligt pift til en sød belgisk vaffel. Skift indsatsen og pisk en hurtig flødeskum op for at gøre anretningen helt perfekt. Nemmere bliver det ikke, og det hele klares med håndkraft. Grøntsager, dips og desserter, salater, dressinger og nøddekerner, alt kan hakkes og tillaves med Quick Chop. Køb en allerede i dag. Den bliver du glad for.